Scene 14. Mogens siger, Axel. Axel træder frem. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja. Hvad frygter du allermest? Udslettelse? At det hele bare hører op, og jeg ingen medbestemmelse har over det? Hvad frygter du allermest? At jeg intet foretog mig for at ændre på det. Teaterforestillingen Amdi handler ikke decideret om Mogens Amdi Petersen som person. Den berører ham, men den handler mere om de store spørgsmål, som hele Tvindbevægelsen og som han stiller, nemlig hvad er fællesskab? Hvad er sammenhold? De ser, at vi gør ord. Hvad er magt? Og hvad er magtmisbrug? Og de se din store succes. Gruppens store succes. Hvad er venskab? Så laver vi gadeteater om dagen med bønderne og arbejderne, slumkvarterer og boligblokker. Så gjorde vi det der. Jeg forstår det. Ja. Hvem bestemmer i et fællesskab? Kan vi være et fællesskab uden, at der er en, der sætter dagsordenen, og de andre følger den dagsorden? De der dynamikker er eviggyldige og er altid værd at undersøge og stille spørgsmål til. Lige så meget i vores tid som for 50 år siden.